Goddag og rigtig godt nytår. Mit navn er Jørgen Misser Jensen, og jeg er til daglig dirigent for Rødovre Concert Band. Det er sådan, at i disse tider er det jo svært at nå ud til hinanden, men det er jo dejligt, at vi kan gøre det på den her måde, og det er skønt for mig at kunne byde velkommen til den 12. af 15 sange med Rødovre Korskole. Den sang, I skal høre nu, er Green Sleeves, en gammel renaissance-melodi fra England, som stammer helt tilbage fra Shakespeares tid. Det er en melodi, som jeg er sikker på, at rigtig mange af jer kender. Her får vi Green Sleeves i et nyt arrangement for kor, harpe og strygere, hvor I har muligheden for at høre korskolens juniorkor. Der er en støtteforening i forbindelse med korskolen, og hvis I har lyst til at bidrage lidt her i nytårstiderne, så vil det være særdeles velkommen. Der kommer nogle numre til korskolens støtteforening på rulleteksterne her til sidst. Og hermed vil jeg gerne sige rigtig god fornøjelse og rigtig glædelig jul, fordi det er nemlig jul helt frem til den 5. januar.